starter lige først med 6'eren og se, hvordan den arbejder. Så vi skal lige have sat sensorerne på. Og det her, det er jo sådan set det kamera, som svarer til det deroppe. Men her, der sidder det på bilen. Sådan. Og den her, den hænger bare løs. Den skal ikke spændes. Så har vi de forrest. Sådan. Og så her foran på 6'eren, der er vi nødt til at have sådan en referencebom. Og det er for, at de bagerste kameraer har noget at forholde sig til. Fordi på 7'eren, der sidder kameraen jo fastmonteret i en alubom, og det hele sidder fast og er kalibreret. Så der kender den ligesom kameraens position. Det gør den jo ikke, når den sidder på en bil, så derfor skal vi have den her bom her. Selve arbejdsgangen mellem de to er fuldstændig den samme. Det er det samme software, de gør det samme. Så lad os prøve at gøre en udmåling igennem. Starter her med at sige opret sag. Hvis I kan se, så ser det sådan en lille webcam her. Og hvis den her ellers har stået foran bilen, og der har været en nummerplade på, så vil den selv finde bilen inde i databasen via nummerpladen. Men det gør vi lige manuelt her. Så vi finder lige et nummer her. YY 30210. Bare for at tage et eller andet. Det er jo sådan en Ford Mondeo. Det er ligegyldigt. Fortsætter. Kan vi se hjælpeillustrationer og så videre, og vi kan se, at der skal ingen vægt i. Så er vi indstilling af targets. Og vi er så heldige, at de allerede passer her, men ellers så havde det været dem her, der skulle drejes lidt. Kan I se, at de flytter sig derovre. Men det vil jo nødvendigvis passe fra gang til gang, hvis man stiller opspændingen lodret. Så skal vi lave fældkastkommentering, og det gør vi simpelthen ved at trille med bilen. Vi benytter fjernbetjeningen her, så vi ikke skal løbe frem og tilbage. Har 2 gummistopklodser på her. Fjerner den bagerst. Og så drejer vi simpelthen ved at tage ved hjulet. Nå, vi tager lige sådan. Og det er fint at bruge hjulet til at rulle med, men det skal altid være et baghjul. Aldrig nogensinde et forhjul, fordi de vil kunne give sig. Og så måler den det som en fældkaster, den begynder at modregne, og så får vi dårlige målinger. Den var lige lidt fremad. Kom for langt tilbage. Sådan, og tilbage. Udgangspositionen. Og det er jo egentlig bare tilbage til stopklodsen. Skulle det gerne passe. Putter den i igen. Og så er der ellers lavet kommentering på alle 4 hjul, uden løft af bilen. Vi fortsætter, og som man kan se på skærmen, så siger den, at vi skal fjerne pindene, låse tapperne på drejeskiveren, og så de mellemlægstykker. Så vi fjerner mellemlægstykkerne, for at drejeskiven kan dreje frit. Sådan. Og så skal vi til at lave kastersving, så jeg hopper lige over til rattet. Drej 10 grader til venstre. Hold den stille. Et par sekunder. Sådan, til højre. Og nu måler vi her ved 10 grader. Vi kan også i opsætning sætte den til 20 grader, og vi kan også måle maks ratudslag. De fleste de kører bare på 10 grader. Det er også fint. Langt de fleste biler. Tilbage til ligeudstilling. Og der kommer den så og fortæller, at vi skal låse rattet i ligeudstilling på den side her. Sådan. Fortsæt. Så får vi vores måleresultat, som er altså før justering. Og det er også det, vi får på udskriftet. F2 justering, så får vi alle
resultaterne op på skærmen. Forende og bagende på én gang. Men her har vi ikke rigtig nogen referenceværdier. Det er bare, hvad den har målt. Så hvis vi vil ind og justere, og det vil vi jo på sådan en, der er så meget, der er rødt her, så går vi ned og starter altid med bagenden. Vælger, hvad det er, vi vil se. Vi vil både se tøve og camber. Så har vi det på skærmen. Vi har værdierne, hvad de skal være fra og hvad de skal være til, og det er anbefalet. Og når vi begynder at justere på det, så flytter selvfølgelig værdierne flytter sig, men det gør grafikken også. Når vi er færdige med bagenden, gør vi det samme med forenden. Og igen kan vi vælge, hvad vinkler vi vil se. Hvis vi ved, at vi kun kan justere spidsning, så kan vi med fordel nøjes med at have det på skærmen. Og fortryder vi gerne lige vil se det hele der, så kan vi skifte parametre, og så kan vi bare gå hen og så sige, at jeg vil se alt det hele. Så kommer det hele op på skærmen. Laver også justeringer, og når vi er færdige med det, så siger vi se rapport. Og så skulle der gerne være lidt flere ting, der var blevet grønne over. Og i det vi så trykker udskriv første gang, så genererer den rapporten og gemmer den i maskinen. Så den ser sådan der ud. Og skulle det være, at vi har en bil, der har været skadet eller har nogle dårlige køreegenskaber, selvom vi har justeret den, så kan man med fordel gå ned og sige vælg rapporttype, og så vælge en udvidet. Sådan. Så får vi lige pludselig nogle flere ting at sige med akselforskydninger og forsætninger osv. Men det er typisk til biler, der har været skadet til taksatoren, når han skal overbevises om, at der skal lidt dele til. Og når det er, at vi er inde og justerer herinde, du prøver at zoome lidt ind på skærmen her, skift visning, foraksel, har alle parametrene her, så er det vigtigt, at vi ligesom har styr på, hvad der er hvad, ikke også? Altså den øverste her, det er tøv, altså spidsning. Og når vi justerer her i venstre side, så kører grafikken med ud, og i højre side, og når de ellers bliver ens, så det der her centrering hernede, så bliver den 0. Det er simpelthen forskellen fra højre til venstre, og det her det er den totale spidsning. Camperen, det er hjulets hældning, det er den vi har her. Og casteren hernede, det er fædrebælens hældning bagover, lidt ligesom forgaflen på en cykel. Og så næste gang han kommer ind, der kan man egentlig gå ind til opret sag, og så kan man sige søg på kunden. Og så kan man gå ind og finde den her, og heroppe der kan du søge på registreringsnummeret, og så egentlig finde ham frem igen. Og når han har fundet frem, så kan du enten sige se rapport, så du kan udskrive den sidste rapport, man har lavet, eller du kan også bare sige vælg og fortsæt og indstilling af target, så er bilen fundet frem, og så skal du egentlig bare lave en frisk måling. Det er vist nogenlunde det, der er at fortælle om software. Det er meget enkelt at bruge, og der er sjældent, der er nogen, der har problemer med at finde ud af det. Så det var 6'eren.